Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Ikke Ostokanal. Her har vi IR4-toget. IR4-tog type 29. Med røde dør. 54-74 og røde dør. Og 52-74 af IC3. Den her video må du godt smide dobbelt like ved. Og min navn var det i vores kanal. Her fra Fredericia Banegård. Året 2022. På gensyn i næste video. Husk at smide videoen et dobbelt like.